Vi mennesker bliver jo påvirket af solens lys fra fødsel til død. Og der skal man huske på, at den mængde af sol, ultraviolet lys, man får på sig, det bliver lagt sammen fra fødsel til død, ligesom hvis det var radioaktiv bestråling. Og følsomheden over for den her strålebehandling, den er meget individuel og ofte lidt arveligt betinget. Har man en lys, sart hud, så vil den typisk være mere modtagelig over for solens stråler, ultraviolet lys, type UVA og UVB, som vi kalder det, end hvis man har en mørkere hud. Og det har en parallelitet løbende med hudens aldringsprocesser. Så når vi bliver udsat for ultraviolet lys, så nedbrydes huden både i overfladen og også en lille smule længere i hudens dybde. Den vandbindende evne i huden nedsættes i takt med, at vi bliver ældre, og også vægtet i forhold til, hvor meget sol man har været udsat for. Og huden kan så spore ud og blive til en slags forstadier, som vi mange gange dramatisk siger forstadier til godartet hudkræft. Men det er forstadier, man måske kan leve med resten af livet, uden at det bliver til et egentligt alvorligt problem. Det hedder aktiniske keratoser. Aktiniske keratoser er lidt rødlige, velafgrænsede, ofte gulligbrune forandringer, man får, svarende til der, hvor vi har fået meget sol. Og det er jo især hos mænd i issen, og hos mænd og kvinder ansigtet, øvre bryst, og måske også håndrygge, og på armenes strækkesider. Og hvis man så får for meget sol, for meget ultraviolet lys, så langsomt, stille og roligt, så begynder huden at spore ud, og hvis man mærker på det, så kan man mærke, at huden ligesom bliver ru. Det er den første start på, at man får den egentlige hudskade. Og hvis det så får lov til at fortsætte, fordi man stadigvæk får sol og ultraviolet lys, så bliver det til de her pletter, som så igen med alderen kan blive mere tydelige, velafgrænsede. Og langsomt kan der samtidig ske det, at det kan glide over i en ofte lidt mere godartet form for hudkræft, som hvis man får det behandlet tidligt, så er det nemt at behandle. Det, der er det vigtigste, det er, at når man er lys i huden og sart i huden, så skal man beskytte sig i langt højere grad over for ultraviolet lys, det vil sige solens stråler, end dem, der har en lidt mere mørk, robust hud. Og måden, man beskytter sig på, jamen det er jo primært med påklædning. Om sommeren bruger man en skygget hat, der også lige tager ørerne med. Og så bruger man solfaktorcreme, man smører på. Og når man anvender solfaktorcreme, så er det bedst at anvende en med høj faktor, mindst faktor 15. Jeg plejer at sige 20-30, foretrækker jeg. Og så skal man sørge for, at når man smører huden, at man mætter huden. Hvis man smører for lidt, så hjælper det faktisk ikke. Jeg plejer altid til mine patienter og kunder at sige, solfaktorcremen, husk at smøre den på 2 gange. Først 1 gang grundigt, og så 5 minutter efter igen. Og så skal man tænke på, når man er ved sol og strand og bader, at der kan cremen jo forsvinde. Selvom den er vandfast, så tørrer man sig jo i et håndklæde og kan tørre cremen af. Og der er man så nødt til at smøre igen. Og i det hele taget skal man hele tiden tænke på, at solen med de ultraviolette stråler, UVA og UVB, nedbryder huden og giver altså de her aldringsprocesser og forstadier til begyndende hudkræft. Og det er også en af årsagerne til, at vi med alderen bliver mere og mere tørre i huden. Så behovet for hudpleje, fugtighedscreme osv., den vil stige for nærmest alle mennesker i takt med, at vi bliver ældre. Men især de steder, hvor vi har været udsat for solens lys, hvor huden er blevet nedbrudt
af strålerne, der er behovet for smøring og behandling langt større.